Nu vil jeg vise, hvordan jeg laver nogle strømper. Det er en dejlig nem opskrift og kan bruges til alle, fordi at den er baseret på mål om lægen og fodens længde. Så altid i opskrift. Jeg bruger her strikkefastheden til en indikator for, hvor mange masker jeg skal slå op. Jeg bruger Mayflower First Class, som jeg synes er et super dejligt blødt strømpegarn. Det er meget slidstærkt og krassefrit. Jeg slår op med italiensk opslag. Det gør jeg for at få en elastisk ribkant. Jeg har lavet en anden video med italiensk opslag, så derfor viser jeg det kun hurtigt. Jeg tager garnet på pinden, laver en retmaske ved at tage pinden ind mod mig selv, op imellem og bagom. Og en vrangmaske laves ved at starte med at tage pinden væk fra dig selv, under begge og ned imellem. Det her par strømper, det er til en dame, og jeg så derfor 70 masker op, hvilket er en typisk damestørrelse. Den sidste maske laver jeg ved at lave en lykke. Jeg sætter på pinden og strammer til. Det laver jeg ud af garnenden. Når man har slået op med italiensk opslag, skal man uanset om man skal strikke rundt eller frem og tilbage, starte med at strikke frem og tilbage, hvor man kun strikker retmaskerne. Det gør man ved at strikke den første retmaske, som man kan stramme med den her. Så er det en vrangmaske. Der tager man garnet foran pinden og tager masken løst af uden at strikke den. Så strikker man retmasken, garnet foran, masken løst af, og sådan fortsætter man. Den sidste retmaske og opslagsnoren, den skal man strikke. Jeg plejer at fange den bagfra, det synes jeg er nemmere. Hvorefter jeg strikker den vrang. Det samme gør jeg på en omgang mere. Det svarer til, at man til sidst har strikket alle masker en gang. I og med, at vi kun strikker retmaskerne og den sidste vrangmaske. Så igen, ret, garner foran, vrangmasken af, strikke ret. Og igen strikker vi den sidste maske vrang. Sådan, det var de 2 omgange. Så begynder vi at strikke rundt. Jeg strikker med Magic Loop, men du kan også strikke med strømpepinden. Det er ikke så afgørende, hvor du deler dit arbejde henne. Det er først senere, vi skal sørge for, at der er lige mange masker for og bag, når vi skal til at lave hæl. Jeg foretrækker at strikke skaftet på mine strømper i dobbeltrib, men du må selv om, hvad du gør. Når jeg strikker det i dobbeltrib, så begynder jeg allerede nu at strikke 2 ret og 2 vrang. Sådan fortsætter jeg indtil at jeg synes skaftet har den længde det skal have. Det er igen individuelt, hvor
hvor langt man laver skaftet. Når du har dit skafts længde, skal du lægge yderligere 3 cm til, som strikkes i glatstrik, inden at hælen begynder. Nu er vi kommet til hælen, og her er det vigtigt, at maskeinddelingen er lige stor på for- og bagsiden. Der skal altså være lige mange masker. Hælen bliver lavet ved hjælp af vindepinden. Og jeg starter derfor med at strikke hele pinden her, indtil der er 2 masker tilbage. Således vender. Og så har jeg garnet foran mit arbejde. Og så er masken over på den anden pind. Og så garnet hen over pinden. Det laver sådan en dobbeltmaske. Strammer til. Og strikker frem. Tilbage. Til at der kun er 1 maske på pinden. Således. Jeg vender igen. Snoren her foran arbejdet. Tager masken af. Og garnet hen over pinden. Så de igen laver den her dobbeltmaske. Så strikker jeg tilbage igen. Den her gang strikker jeg til 2 masker efter den vendemaske, jeg lige har lavet. Vendemasken er den her dobbeltmaske. Den tæller kun som 1 maske. Så vil jeg gerne lave en vendemaske med den her første maske. Og der er derfor 1 maske imellem de 2 vendemasker. Gør på samme måde. Har garnet foran arbejdet, masken over på pinden og garnet over. Og igen lave den her dobbeltmaske. Det samme gør jeg herover. Jeg har dobbeltmasken her. Vi gerne 1 maske imellem og laver en vendemaske med den der. Altså 2 masker længere hen end den sidste vendemaske. Sådan fortsætter jeg til jeg har 6 vendemasker på hver side af pinden. Altså 6 på den her side og 6 på den her side. Nu har jeg lavet 6 vendemasker på hver side. Og nu strikker jeg helt over til den sidste maske. Altså over alle vendemaskerne også. Når man strikker vendemaskerne, er det vigtigt at komme helt under den, sådan så man strikker begge 2 på samme tid. Og jeg strikker også den sidste maske. Så vender jeg igen. Garnet foran arbejdet. Masken over. Og garnet over. Sådan der. Det samme gør jeg på tilbagevejen. Strikker helt over til den sidste maske her. Jeg gør det samme igen. Strikker sidste maske. Tager den over på pinden. Garnet henover. Strammer til. Nu strikker jeg tilbage igen med samme metode som før. Der er vendemasken, 1 maske til mellemrum, og så vendemasken. Samme gør jeg herover, når jeg kommer tilbage. Det gør jeg alt 6 gange, ligesom før. Derefter så strikker jeg rundt og rundt igen, for at lave fodens længde. Når man skal måle, hvor lang strømpen er, så finder man der, hvor vendemaskerne, ligesom der er sådan et V-agtigt i strømpen, og man tager udgangspunkt i den bagerste, og så finder midten af strømpen der.
og så måler ud. Ikke hiver i strømpen, men selvfølgelig de får strukket bukket. Jeg skal lave en størrelse 38, og min strømpe er 18 cm nu. Når vi laver tåen, så kommer der yderligere en cirka 5 cm. Når vi laver tåen, så laver vi indtagninger på hver anden omgang. Hver anden omgang er ret, og hver anden omgang er med indtagninger. Og første omgang er med indtagninger. Der strikker man den første maske. Laver en indtagning på den næste ved at tage 2 masker, en af gangen, af, så om man skal strikke den ret, og strikker dem sammen. Jeg strikker så over til der er 3 masker tilbage. Når der er 3 masker tilbage, så strikker jeg 2 masker ret sammen, og strikker den sidste maske ret. På den anden side, der gør jeg ligesom før. Strikker 1 maske ret, tager 2 masker af, som skulle de strikkes ret, og strikker dem sammen. Og strikker igen over. Så der kun er 3 masker tilbage. Her strikker jeg 2 ret sammen. Og strikker den sidste maske ret. Det var en omgang med indtagninger. Næste omgang er bare ret over alle masker uden nogen indtagninger.